Audrey Castagnetta, det er dig, der lige er blevet anmeldt her, kan man sige. Du er stand-up-komiker, og så er du også idémager til den her Piger på krisestien. Ikke Kvinder på krisestien, som jeg sagde, men Piger på krisestien. Og velkommen også til dig, Anders Fogh Jensen, filosof. Ja. Sådan ser jeg her. Hvorfor lave den? Jeg fik ideen, fordi jeg synes faktisk, at jeg med alder opdagede, at jeg følte, at kvinder ligesom mister værdi i samfundet. Jeg blev mere og mere usynlig, desto mere jeg landede i mig selv og følte, nu er jeg her endelig, nu er jeg landet, nu hviler jeg mig meget mere i mig selv og meget mere seksuelt bevidst om, hvad man kan lide og ikke kan lide, og ved, hvad man kan og ikke kan på en arbejdsplads og sådan noget. Så opdagede jeg, at jeg var lige nøjagtig lidt for sent. Jo mere man har tilbydet, lige pludselig så er udløbsdatoen blevet stemplet på bryggen. Så var det tog kørt for lang tid siden, og jeg blev mere og mere usynlig, opdagede jeg. Og så tænkte du, det skulle du gøre op med i en tv-serie? Ja, fordi vi findes jo stadigvæk. Altså, vi er jo bredt repræsenteret, må man sige, og det er jo en underlig fornemmelse, at man bare pludselig bliver dømt af at få sådan nogle etiketter i panden, ikke? Altså. Men blev du så overrasket, fordi du inviterer jo så til mændenes kommentar her, som jeg synes må være ret barsk at modtage. Blev du overrasket over dem? Jeg vil først og fremmest, nej, det gjorde jeg ikke. Altså, jeg fik bekræftet det, jeg gerne ville have bekræftet. Det er, hvor skamløse vi dømmer hinanden, ikke? Altså, og det er jo ikke bare på, når man så er det en læg, det er også en læg, og så derfor vil jeg ikke have noget med dig at gøre, altså uanset, altså det, på den måde. Og hvis det havde været fire kvinder, som havde stillet nogle tal op i forhold til deres alder eller noget, så ville man også være blevet valgt fra. Altså på den måde er vi enormt kyniske i dag. Og jeg vil så skænke rose mændene for at være modige nok, fordi at, altså, jeg tror heller ikke, det havde været helt nemt for dem, men de havde meget på hjertet. Hvordan ser du sammenhængen mellem det, I har lavet her, og så den her fatshaming, som vi oplever på nettet? Altså, der er jo en parallel, fordi at folk, de er så ublu i bedømmelse af hinanden, ikke? Altså, det er lidt den der med, at der er rigtig meget forkert med os alle sammen, og der er meget lidt rigtigt. Og det synes jeg er super ærgerligt. Fordi hvorfor er vi så forkerte? Fordi vi går vel rundt og er dem, vi er. Ja, det tror jeg. Og jeg tror egentlig, at det at komme med smagsdomme, altså som, det er jo varianter over ad eller alle de her sætninger, ikke? Men det har jo sådan set altid været en del af gruppedannelsen, at man ligesom sagde, at det der kan vi lide, og det der kan vi ikke lide, og så kommer man til at tilhøre en bestemt gruppe. Men det der måske er anderledes nu, det er, at vi har inviteret den almindelige mening meget mere på banen. Altså, det sker jo både i markedsundersøgelser, i medierne og sådan noget, at vi vil høre, hvad folket mener hele tiden. Og det, under VM for eksempel, skulle vi sidde og se på, hvad alle mulige almindelige mennesker mente om kampene og sådan noget på skærmen, ikke? Og så er det klart, at det, der før blev sagt hjemme i stuerne ude i skolegården, det bliver lige pludselig klasket ud, ud på mediet, både de sociale medier og almindelige medier. Og det synes jeg er en forskel i hvert fald. Så i virkeligheden, når man har travlt med at give sin mening til kende på den ene eller anden måde, så er det i virkeligheden fordi, at man selv gerne vil være med i en eller anden gruppe, der er rigtig? Ja, det er i hvert fald en del af det, at man konstituerer grupper igennem sådan nogle æstetiske domme eller smagsdomme og siger ad, og det er lækkert og sådan noget. Men jeg synes jo, det er ret interessant, at vi lever i en verden, hvor vi synes, at den bliver større og større. Vi har nemmere og nemmere ved at komme rundt i den og kommunikere med hinanden. Og så gør vi den vel i virkeligheden meget mindre, hvis vi har travlt med at udelukke en hel masse fra der, hvor vi gerne vil være. Ja, det er jo rigtigt nok, at der er nogle... det æstetiske eller smagen også har knyttet sig til det, der var usundt. Og det der, nu kan man jo ikke sige, at en tyk kvinde er usund, men det er simpelthen, fordi idealet har rykket sig. Så vi tror, at vi stadigvæk skal sige, at det er ulækkert, selvom det egentlig er sundt. Ja. I tidligere generationer ville man så også se nogen, som begyndte at sige sådan til hinanden, om at den ene var for tyk, og den anden var for tyk eller for bred, eller ikke kunne tillade sig at spille den og den rolle, som vi oplever i det her fatshaming? Altså, jeg tror, at man altid har gjort det, om det så er ved hoffet eller i skolegården. Men det, der er anderledes, det er, at nu kan man gøre det via det skriftlige medie. Uh-huh. Og der er man fri for at stå ansigt til ansigt med det, som i skolegården, der skal trods alt noget til at begynde at mobbe, ikke? Og der skal noget til for, at de her mænd siger noget op i ansigtet på hinanden. Det er, som Audrey siger, mod, ikke? Men det skriftlige medie har også muliggjort, at man kan komme afsted med at sige meget mere, end man kunne før. Men vi oplever jo så det her med, at der bliver taget til genmæle. Ja. Og hvordan vurderer du det? Hvorfor kommer det nu? Jeg tror, at det er at man skal aflæse et samfund på dets protester, og når der begynder at være protester imod, at kroppen hele tiden bliver gjort til et ideal på den ene og den anden måde, så er det fordi, der er rigtig meget, der er intensiveret omkring kroppen. Så nu er der nogen, der ligesom er ved at
tage deres egen krop tilbage, altså generobre kroppen og sige, jeg vil leve med den, som jeg vil. Og det gælder fedme, men jeg tror, noget af det næste, vi kommer til at se, det bliver også alder. Altså, at man kommer til at sige, ad, du er gammel. Og så kommer de gamle og siger, gud, vi ej. Ja. Bare ved at sige, at det kan godt være, vi er gamle, ja, men vi er stadig ikke noget værd. Hvordan oplever du at være sådan eksponent for sådan en modtendens her? Jamen, det har jeg jo selv startet, kan man så sige. Så for mig er jeg villig til at sige, at det er jo lidt det gode ved alder. Det er, at kvinder, vi hviler som sagt mere i os selv, og derfor kan man jo godt stå frem og sige, ja, det ser sådan her ud, den findes kun i rød, den koster det, den koster, ikke? Mm. Altså, og det taber jeg ikke på, nej, tværtimod, men jeg kan måske skabe en enormt interessant debat omkring, ja, det. Lena, kommer du ikke med op til os, for nu har du siddet og lyttet, og du har jo sådan fulgt, hvordan udviklingen er inden for film og tv og den slags. Når du hører det her, er vi så sådan på kanten af en revolution, der starter? Vil du vurdere det ud fra? Nej, jeg vil ikke sige, at vi er på kanten af en revolution, fordi der skal meget til, før det her det ændrer sig. Jeg tror, det er så indgroet i os. Og de her kropsnormer har vi gentaget i så mange år. Altså, hvad der er de rigtige kropsnormer, billeder, ikke? Billeder, normer, kropsbilleder, ja. Så jeg tror, det tager lang tid, og jeg tror, det kræver, altså, at man netop byder ind på tv, altså i tv-serier, i film, rigtig, rigtig, rigtig mange gange. Altså, at det bliver normaliteten mere, end det bliver sådan, så det er særligt. Så alene gør det ikke, men nej, den skal desværre ligesom starte en bølge. Men det kan jo give modet til, at andre kvinder tør at stå frem og sige nøjagtigt det samme, som du gør. Og det er det, der skal til, ikke? Vi har brug for rollemodeller. At kvinders kroppe ændrer sig jo også med alder. Altså, vi må ikke, altså, så det betyder jo, altså, så en ting er, og nu taler vi fat bashing som bare en størrelse, men der sker jo noget rent fysisk med kvindekroppen, og det skal vi da tale om. Altså, det nytter jo ikke noget, vi lader som om, det ikke eksisterer, og så er vi bare sådan en forsvundet. Hvor kommer sådan en, fordi nu sagde du den her protest, at det var den, man målte på, hvordan nogen havde det, og hvad der skete, hvilken udvikling der kom. Hvor skal den komme fra? Skal det være producenter, der sørger for, at man tager sådan nogle tv-programmer ind? Skal det være mig som seer, eller skribent, eller et eller andet, der gerne vil have det, en almindelig menneske, eller skal det være kvinder, de stigmatiserede selv. Hvem skal råbe op? Jeg tror, at vi alle sammen har lidt et ansvar for, hvordan det her samfund er. Jeg tror ikke, vi kan sige, at det er bare medier, og det er bare producenter. Men selvfølgelig har I et ansvar for, hvem I inviterer i studiet, og producenterne har et ansvar. Så på den måde tror jeg, at det, og det jeg tror, vi er i gang med, det er, at vi prøver at rykke normen fra idealet til normalen. Altså at få det rykket tilbage til det normale. Og det har vi sådan set med hver eneste udsagn næsten et ansvar for, hvad jeg ser. Og så vil jeg gerne lige sige til det, du siger med alder også, at det er jo forfærdeligt ved vores samfund, hvis alder bliver noget, som ikke er godt, fordi det er jo lige præcis at hælde alle erfaringen ud også. Og det synes jeg, det bliver vi nødt til at tale imod. Jeg tror, der var en kineser, jeg interviewede en gang, som sagde, at det var mærkeligt at komme til Danmark og opleve, hvordan vi forgudede vores børn, som ikke vidste noget om noget som helst, og hvordan vi gemte vores gamle væk, som jo ellers kunne fortælle os alt om, hvad vi skulle gøre med de unge. Men vi må tage fat i noget, der minder om alle de her ting igen, og I skal have tusind tak for, at I ville komme ind og tale om en, hvad skal man sige, en protest, kan man vel godt kalde det, en mild ind, og fatbashing, og tage til genmæle mod alle de her måske meget stivnede kropsidealer.